Nej, jeg har haft lidt travlt. På med at standsætte lidt, og ja, der har været meget. Men det var sådan en dejlig måde. Jeg er også i gang med et projekt med Mark, hvis du kan huske ham. Ja, det kan jeg. Ja. Han er sjov. Ja, han er mega grineren. Nej, han har virkelig sådan nogle skøre idéer nogle gange. Men så kan man ligesom vælge fra eller til i det. Mm. Hvad med din uge? God. Rigtig god. Jeg har arbejdet og spillet lidt tennis. Arbejdet og spillet tennis. Driller bare. Og så har jeg hjulpet min mor med en ny udstilling. Jeg skulle hilse. Fra din mor? Mm. Mm. Okay. Hvad? Hvad er det? Ikke noget, det er bare... Hvad har du sagt til hende om os? Jeg har bare sagt, at vi skulle mødes. Okay, og hvad sagde hun til det? Men så må du hilse igen. Kom nu. Kom nu. Jeg kan ikke rejse mig. Kom nu. Nej. Okay, så hjælp mig. Åh, nej. Nej, det er okay. Nej, undskyld. Livet går videre. Nej, livet går ikke videre. Ikke for os to. Altså, kan vi ikke engang være venner, eller hvad? Jeg må ikke engang røre dig. Om du skal... Fjerne mig på den måde? Er det fordi, hun ikke vil have det? Jeg kommer aldrig til at være din ven, Emma. Kom. Synes du, jeg er et dårligt menneske? Hader du mig? Thank you.
pas på dig selv.